Når man har at gøre med funktioner af to variable, så taler man om de partielle afledede. Når der er to variable, så kan vi nemlig enten vælge at differentiere med hensyn til x, eller vi kan vælge at differentiere med hensyn til y. Det kalder man at bestemme de partielle afledede. Og i stedet for at bruge hårde der, så bruger man bløde der for at vise, at man nu bestemmer de partielle afledede. Vi kan bruge begge de her repræsentationsformer for at få det beskrevet. F mærke af x, y med hensyn til x, gør vi sådan der. F mærke af x, y med hensyn til y, skriver vi sådan der. Når vi differencierer f af x, y med hensyn til x, så lader vi bare som om, at y er en konstant. Og når vi differentierer den samme funktion med hensyn til y, så lader vi bare som om, at det er x, der er en konstant. Et eksempel. Vi kigger på Funktionen er to variable f af x, y lige med 2x i anden minus y i anden, plus 5 gange x gange y. Vi bestemmer de to partielle afledede. Den partielle afled med hensyn til x. Ja, så skulle vi lade y være en konstant. Det vil sige, at vi differencierer første led. Andet led her vil gå ud, for det er jo bare en konstant. Og tredje led, der er to konstanter, i de tre faktorer i alt, nemlig 5 og y, og det er kun x, vi være en variabel. Derfor bliver den afledte 2 gange 2x i første, den står der, minus 0, for det er jo bare en konstant, og så plus 5 gange y, fordi funktioner af typen k gange x er jo bare lige med k når vi differentierer. Og her er k, 5 og y ganget sammen. Så det bliver bare 5y. Alt i alt har vi 4x plus 5y, som står her. Nu differentierer vi den så med hensyn til y. Nu lader vi x være en konstant. Så nu bliver første led jo bare 0, når vi differentierer, fordi det er en konstant. Det står der. Minus y i anden bliver til minus 2y, som står det. Og 5 og x er nu konstanter, så som argumenteret for før, får vi bare de konstanter, når vi differentierer et tal gange y. Og tallet her er 5x, så der står bare 5x. Når vi rydder op i det, bliver det til minus 2y plus 5x. Vi har nu fundet de partielle afledede. Og i et CAS-program som en Inspire, Der kan vi finde de partielle afledet. Vi bruger det så vanlige ikon for at finde differentialkursenter. d er af, og vores funktion var jo 2x i anden minus y i anden plus 5 gange x gange y. Og vi kan se, at den differentieret med hensyn til x bliver 4x plus 5y. Og det er nemt at finde den. Partiel afledet med hensyn til y, for så skal jeg bare skrive y hernede i stedet for x, og så får vi det velkendte 5x minus 2y, som vi også fandt selv. Det var lidt om partiel afledet.